Hej, velkommen til Lindebjerg. I dag skal vi kigge på vores Lindebjerg Otium-stol. En lækker stol i PU-læder, der kommer med en motor og løftefunktion. Stolen kommer i en universel størrelse og passer til personer helt op til 120 kg i max. Brugervægt. Vores Otium-stol er udstyret med en fjernbetjening, der er nemt tilgængelig nede i højre side af stolen. Fjernbetjeningen er utrolig brugervenlig til dig som bruger af stolen, da den findes med to knapper. En knap til at styre motoren på fodskammelen, hvor fodskammelen først kører ud, og derefter ligger ryglænet så ned. Den anden knap på fjernbetjeningen bruger du til først at nulstille stolen, så fodskammelen kører ned, ryglænet læner sig op, og efterfølgende får du hjælp af løftefunktionen på stolen. Løftefunktionen er til dig som bruger af stolen, der har problemer med bentøjet, så du nemmere og bedre kan komme ud af stolen, uden at belaste din ben alt for meget. Stolen bliver stående i løftefunktionen, indtil du er tilbage, så du nemt og sikkert kan sætte dig i stolen igen, og derefter bruge sænkefunktionen på stolen, så du nemt og sikkert kommer ned og sidde behageligt igen. Kunne vores Lindebjerg Otium stol være noget for dig? Så besøg enten et af vores landsdækkende showroom, eller ring til os på 63 15 4x0 og bestil en gratis og uforpligtende fremvisning hjemme på din adresse. Rigtig god dag. Vælger du en Lindebjerg Otium stol, får du 3 års garanti. Vi leverer og installerer stolen gratis hjemme hos dig, og vi kører ikke før, at du er godt siddende i din nye Lindebjerg Otium stol.